Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen og skyllede Peter ned. Så kom solen og tørrede Peters krop. Lille Peter Edderkop kravlede af derop. Og så giver giraffen gumle, ja. Er du klar? Ja, jeg skal nok vente. Giraffen gumle gik en tur på Afrikas savanne. Mødte han en næsehorn, der ville danse vals. Men giraffen gumle græd og fik en rynke i sin pande. For han kunne ikke danse med sin meget lange hals. Giraffen gumle gik en tur på Afrikas savanne. Han græd og græd og græd, for han kunne ikke danse vals. Og mødte han en hund giraf, der kyssede hans pande og sagde, pyt med det, for jeg vil hellere flette hals. Hvad farve vil du have, at ballonen skal være? Gul! Nej, pille. Hvad for en farve, siger du? Piller. Grøn? En rød? Nej. En rød? Ja. Ja. Klar? Ja. Jeg er en lille rød ballon, uden spor og luft i. Men hvis du vil have luft i mig, nej, så må du puste. Hvis jeg puste, til jeg revner med et bang. Hvad farve skal du med have? Gul. Okay. Sidste afsøger. Jeg er en lille gul ballon, uden spor og luft i. Men hvis du vil have luft i mig, så må du puste. Og hvis jeg puste, til jeg revner med et bang.